Wow, der er mange. Okay. Ro på, Mathias, ro på. Ikke gå i panik. Hvad så det er altså? Det er KBTC her, og jeg er tilbage med noget mere Minecraft inde fra Pontus++. Jeg vil selvfølgelig starte ud med at sige, at hvis der er ny på kanalen, så vil jeg sætte stor pris på det, hvis der ikke går ned og subscriber og smider videoen et like, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her. Og i dag tænker jeg, at vi skal på lidt af et eventyr. Fordi at i sidste afsnit, så var det, at vi fik os Balate, som er her, og som er en hest, som er sød, som er dejlig, som er smuk eller sådan noget der. Men jeg tænker, at i dag er dagen, hvor vi tager på eventyr ud i den store verden, fordi vi skal prøve at se, om vi ikke kan være heldige og finde os en vildhest til Balate, så vi har to heste. Fordi jeg tænker, hvis man får to heste fra det samme sted, så er det, at det måske går hen og bliver lidt noget snavs. Så derfor så tænker jeg, at vi tager afsted på eventyr og prøver at se, om vi ikke kan være heldige at finde en hest. Og jeg må faktisk sige en ting, og det er, at jeg har ikke rigtig udforsket super meget omkring her. Og hvad filen laver du her? Du skal da ikke komme her og prøve at stjæle mit land. Så vi skal afsted på eventyr i dag. Og det kræver jo lidt ting. Så jeg har taget nogle sadler og lidt æbler med. Ikke at jeg tror, at æblerne er nødvendige, men jeg tænker, det er måske en god idé at have med alligevel. Lidt mad skal vi også have med. Det har vi her. Og så skal vi selvfølgelig have nogle leads, hvis det nu skulle blive nødvendigt. Vi tager nok også en seng med. Det er nok en god idé, fordi hvis det skulle gå hen og blive nat, så er det lidt træls. Så lad os lige smadre den her. Tag med. Ja, vi er lige ved at pakke rygsækken, inden vi tager afsted. Det skal nok blive godt, det her. Jamen, så er det vel egentlig bare at begive os afsted. Skulle vi tage noget mere med? Det tror jeg ikke er nødvendigt. Vi har i hvert fald to sadler. Nej, vi skulle have nogle leads. Det var nemlig det, vi skulle. Og jeg tror, jeg har nogle liggende et eller andet sted her i nærheden. Så spørgsmålet bare lige, hvilken en af de her 48.000 kister er det, at der ligger en eller to leads? Der ligger to her. Bum. Perfekt. Så er vi godt på vej til at tage på eventyr. Jeg tænker, vi går den her vej. Det var også her, den her vej, vi hentede lamaer tidligere. Se, der er nogle lamaer her faktisk, og der er en wandering trader. Det er ikke lige noget, vi skal bruge til særlig meget lige nu. Vi skal afsted og finde heste. Jeg tænker, at jeg godt kunne tænke mig en nødebrun hest, eller en hvid hest, eller et eller andet i den stil. Så ikke så kræsen igen, men der er alligevel stadig vis aftegninger, jeg godt kunne tænke mig, og nogle, jeg godt kunne tænke mig at undgå. Men jeg tænker, at det finder vi vel ud af i takt med, at vi bevæger os væk. En ting, der måske vil være en god idé at tage med, vil være en båd. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi bevæger os hen imod her, så det bliver lidt spændende at se. Men jeg har lidt på fornemmelsen, at der kommer vand senere. Men så igen, jeg ved det faktisk ikke. Så det bliver vi lige lidt klogere på. Og det er nok også meget sundt lige at få udforsket lidt omkring sin base, fordi det var herovre et eller andet sted, jeg fandt lamaer, og det er sådan det, jeg har bevæget mig længst væk fra min base. I den her retning i hvert fald. Jeg kom over den anden vej fra, tror jeg, da det var, jeg kom hertil. Men lad os se, om vi ikke kan være heldige at finde et plains biome, hvor der er nogle heste i. Det vil i hvert fald gøre det hele bare en lille smule nemmere. Og der ændrer man. Den kan vi godt dræbe. Det er i hvert fald ikke så svært, når han ikke gør modstand. Hvor blev han af? Hallo, min mand! Nå, det gad han ikke. Han blev bange. Det kan jeg godt forstå. Nå, der er han. Ja, tak. Og så har vi nogle enderpearls. Så har vi lidt at lege med, hvis der er, vi har lyst til det. Nu er vi så småt. Åh, der er rev! Det var overhovedet ikke det, jeg var på jagt efter. Men så ved vi, der er rev her. Så kan vi hente ræve på et tidspunkt, men så skal man have bær med og sådan noget, ikke? For ligesom at lokke dem til sig og tæmme dem. Eller kan man over... Man kan ikke tæmme dem, vel? Det tror jeg ikke, man kan faktisk. Jeg tror kun, man kan få mere med sig. Men det var ikke det, vi skulle i dag, men der er bær her, så det kunne være muligt, hvis det er, at vi skulle have lyst til det. Men jeg tror ikke, det er det, vi skal i dag. Vi skal jage en vildhest, eller vi skal ikke jage, vi skal finde en vildhest. Ja. Men lige nu, der bevæger vi os altså bare igennem den her skov. Det ligner der plains biome herovre. Det ligner rigtig meget plains biome. Hvad sidder og siger, der er heste? Der er et får. Det kan man vel argumentere for, at en misdannet hest. Nej, det kan man ikke argumentere for. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg sagde. Der er flere får derovre. Okay, så kommer der bare sådan sne og alt muligt herovre. Lige rundt om hjørnet på den anden side. Okay, så det vidner om, at vi har et forholdsvis begrænset område at gøre godt med. Men der må være heste. Der er masser af får, så må der også være heste.
I ved, hvad man siger. Får man en masse får, får man måske også heste. Det ved jeg ikke, det er nok ikke et udtryk, nogen har nogensinde hørt før. Men det er et meget udbredt udtryk. En ting, jeg har glemt, det er at notere mine koordinater til min base ned, så jeg håber lidt, jeg kan finde tilbage. Men må ikke det går. Må ikke det går. Vi skal ikke herind. Der er jo ikke noget i en skov, Mathias. Vi skal ud og lede på marken efter disse smukke, smukke kreaturer eller sådan noget. Noget kunne godt tyde på, at der ikke er nogen i det her planesbiome. Jeg har så heller ikke kigget hele vejen derhen endnu, men det ser ud til, at der er et planesbiome, der fortsætter videre den vej. Så vi har en chance mere, kan man sige, hvis der er vi ikke er heldige at finde et i det her biome. Men vi skal finde et i det her biome. Det skal vi bare. Men det er den hest. Er det et æsel? Og hvide heste? Wow, der er mange. Okay. Ro på, Mathias, ro på. Ikke gå i panik. Ikke gå i panik, Mathias. Vi skal have det æsel. Æsler er virkelig svære at finde. Men vi skal også have en vild hest. Okay. Ingen grund til at gå i panik. Hør I mig? Ikke gå i panik. Okay. Det vi skal nu, det er, at vi ikke går i panik overhovedet, okay? Okay, der er ingen grund til at gå i panik nu. Vi laver en lille fold herude. Eller ikke en lille fold, vi laver en fold. Hvor vi så indhegner heste, sådan så vi kan komme og hente dem senere. Sådan der. Og så handler det egentlig bare om, at vi skal have tæmmet dem og ført dem ind i folden, faktisk. Og så kan vi komme og hente dem på et senere tidspunkt. Jeg ved ikke, om vi skal have dem alle sammen. Det skal vi ikke. Men jeg tænker, det er måske en god idé ligesom at have fanget dem. Men der er selvfølgelig kun de her hvide heste og et æsel. Der er så også et sort hest, som faktisk også er en smukt eksemplar af en hest. At du er ikke en god hest, det er du ikke. Du kan ikke hoppe. Du kan dårligt nok hoppe over halvanden. Det kan godt være, at han i hvert fald ikke er en, der går videre, det er helt sikkert. Vi skal have æslet med det samme. Så lad os lige få tæmmet dig, æsel. Det vil du ikke. Kom nu, æsel. Hvis da I har et godt navn til et æsel, så må I hjertens gerne smide det som en kommentar på videoen. Og hvis da I ser et godt navn, I godt kan lide, så smid den kommentar et like. Men lad os se, hvad der sker her. Er den sammen nu? Nej, det er den ikke. Kom nu, æsel. Du vil jo gerne. Tror det hjælper, hvis det er... Nå, okay, jeg skulle lige til at sige, tror det hjælper, hvis jeg giver den et æble, men det tror jeg ikke. Øj, den er nice. Prøv lige at overveje, hvor hurtig den er. Okay, den kan så heller ikke hoppe. Ej, den er ikke den bedste til at hoppe, det vil jeg da sige. Men det er et æsel, og æsler er nice. Altså, det er de. Vi skal lige have fanget den sorte her, inden den løber væk. Det skal vi ikke have. Okay, den er flot, den her. Den skal vi helt afgjort have med hjem. Det er nok den, vi tager med hjem, faktisk. Og æslet måske også. Men jeg tænker stadig, vi løber hen og kigger på, hvad der skulle være på de andre. Om der skulle være noget... Altså i det andet planespire, om der skulle være nogle bedre heste. Okay, den er god til at hoppe. Eller ikke god, men den er ikke dårlig. Skal vi ikke bare sige det sådan? Så hvis vi lige prøver at teste. Kan den hoppe 3? Ja. Altså, så er den jo allerede lige så god som den, jeg har derhjemme. Den er så bare ikke... Jeg ved ikke, om den har lige så meget liv. Men den er i hvert fald... Den er godkendt. Den kan vi godt lide. Så den beholder vi bare på. Og så tror jeg måske ikke, vi tager flere heste med i første omgang. Så umiddelbart æsler den sorte her. Det må være fint, tænker jeg. Jeg blev måske en lille smule glad, da jeg så de der heste. Specielt fordi, at der var et æsel. Og jeg synes, æslerne de er nice. Men det er ikke det bedste æsel, man kan få, tror jeg. Langt fra... Så det kan godt være, at vi lige skal prøve at se, om vi ikke kan være heldige at finde nogen over i det her planesbiome, der er herover. Ikke nødvendigvis æsler, men bare heste generelt. Det kunne være lidt smukt, hvis vi kunne finde noget andet. Så lad os prøve at løbe denne her vej og se. Men nu har vi i hvert fald fundet nogle heste, som vi godt kunne tage med hjem, hvis vi skulle have lyst til det. Og jeg tror helt sikkert, at jeg tager den sorte hest med hjem, fordi at... Ja, det var faktisk overhovedet ikke en af dem, jeg snakkede om, jeg gerne ville have med hjem. Jeg snakkede om en nødebrun eller sådan noget, og en hvid hest. Og man kan sige, der var masser af hvide heste,
Men der var ikke nogen nødebrun, og jeg ved ikke helt, hvorfor at jeg synes, at den hvide hest... Jeg ved det ikke. Jeg vil gerne bare have den sorte hest med hjem, tror jeg. Der er ikke noget her. Lad os løbe den anden vej hen i det her planespire om at se, om vi kan være heldige at finde en hest. Men vi har i hvert fald fundet den vilde hest, jeg gerne vil have, nemlig den sorte. Det er den, vi tager med hjem, tror jeg. Men må ikke også, der gemmer sig nogle heste i det her biome et eller andet sted? Det skulle da ikke undre mig i hvert fald. Men jeg kan godt lide de her flower biomes. Der er et eller andet over dem, og det der sted, det er altså hyggeligt. Hvis den der sø var lidt større, så havde det været et rigtig godt sted at bygge og bo og bo. Jeg ved ikke lige, hvad det der var, men... Altså, jeg er glad for det, hvor jeg bor. Slet ingen tvivl om det, men... Jeg skal snart have mig et hus. Jeg savner et sted at bo. Jeg savner et sted at bo, i stedet for at være sådan en nomad. Eller jeg er ikke rigtig nomad, fordi jeg flytter mig ikke rundt, vel? Men altså, i stedet for ikke at have noget sted at bo, så ville det være rart at have et sted at bo. Yes. Lad os sige det sådan. Der er en hest. Men der er kun én. Og det er ikke rigtig en pænt farve, som jeg sådan havde håbet på i hvert fald. Men lad os prøve at tjekke den ud. Det kan være, at den har... Nej, den har ikke meget liv, men det kan være, at den er hurtig. Det kan være, den er hurtig. Hvis den er hurtig og kan hoppe højt og sådan noget der, så er det okay. Vi kan jo altid tage den med tilbage, altså løbe hen tilbage til de andre heste, og så skifte til den sorte hest. Selvom den her, den faktisk også er okay i farve og sådan noget. Okay, den er hurtig, er den ikke det? Eller hvad? Den kan ikke hoppe. Spørgsmålet er lidt, hvor er det, jeg kom fra? Jeg tror, det var herover, jeg kom fra. Så lad os løbe tilbage, og så tage en af hestene med hjem igen. Så kan det godt være, at jeg løber hen og henter et æsel senere. Det er nok ikke noget, jeg gør lige nu, fordi det er ikke super nødvendigt. Vi skal i hvert fald have den sorte diamant med hjem igen. Eller, det er jo ikke en diamant, det er en hest. Men hvis der... Oj. De der, de er seriøst overalt. Hvis der I har et forslag til, hvad vi skal kalde den hest, vi tager med hjem, så må I gerne smide det som en kommentar. Vi skal selvfølgelig også have æslet med hjem på et tidspunkt, fordi nu har jeg ligesom bedt jer om at komme med et navn til den. Så det er nok en god idé. Og vi kunne faktisk, vi kunne jo være snedige omkring det. Og lige placere den her, og så tage æslet med os. Vi kan jo godt tage to på en gang, tænker jeg. Så hvis der vil ligesom sætte os her på og lige stige af faktisk en gang. Kan vi lige få lov til det, tak. Og så stille os op på den her. Fungerer det her, ikke? Det tror jeg lidt, det gør. Kom med, æsel! Hvis det er, vi så taber den på vejen, så er det selvfølgelig ikke så heldigt. Men jeg tror ikke, at der er så stor risiko for det. Okay, det går virkelig langsomt at bakke. Men den her hest er jo virkelig hurtig. Det kunne godt være, at man måske skulle ride på den langsomme hest. Men det kunne altså stadig være virkelig cool, hvis vi kunne få nogle ræve med hjem på et eller andet tidspunkt. Det må jeg lige få styr på. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan bruge rævene til. Jo, man kan bruge dem til at fælde buske. Og det er vist også omtrent det, man kan bruge dem til. Det kan være, der kommer flere funktioner til dem på et senere tidspunkt. Er æsler stadig med? Eller har vi tabt æsel? Nej, vi har tabt dig, æsel! Åh, det er jeg ked af. Kom med. Kan vi egentlig ikke bare gøre sådan her så? Se, det er jo lidt dumt, at man trækker begge dyr, når det er, at de vitterligt er til for, at man kan ride på dem. Men for ikke at miste dem, fordi vi har dem kær, så bliver vi nødt til at trække dem med nu og her. Det var fandme et godt rim. Det var det da virkelig. Og så undrer jeg måske, om jeg selv skriver dem, og ja, det gør jeg. Jeg er lidt af en poet, og jeg ved det godt. Jeg tror faktisk, at vi har et rimelig godt stykke vej hjem, for at være helt ærlig. Kan I komme med? Kan I komme op? Nå, okay. Der besluttede de sig lige for, at de vil ikke være på lead længere. Det er selvfølgelig også uheldigt. Og der er sådan en kollektiv beslutning om, at nej, det gider vi ikke. Eller så gjorde jeg et eller andet, det ved jeg ikke. Kom med den her vej. Kom med. Æsel. Kom, æsel. Æsel. Hallo, nå, der vil du gerne. Ja. Jeg tror, æsel er lidt fjollet. Jeg tror, han er meget fjollet. Kom så, æsel. Er det overhovedet den her vej? Ja, jeg føler det den her vej. Jeg tror, vi er på rette vej. Vi er faktisk overhovedet ikke løbet så langt, som man kunne have frygtet, at vi skulle. Så det er faktisk positivt nok. Det havde nok ikke været jordens undergang, hvis det var, jeg gik. Nej, æsel! Du er så kluntet! Æsel. Det er, som om du mister dit fokus på, at du skal med hurtigere, end at jeg når at sige æsel. Altså, det er jo helt ekstremt.
Det er sådan, så går man, og så lige pludselig, så bliver den fanget bag en blok, og så giver den bare op på at komme med. Altså, du er da en fjollet lille en af mig, æsel. Skal vi over her? Jeg tror lidt, vi skal over her. Er det muligt? Ja, vi kan nok godt gøre det. Vi kan gøre det. Jeg tror på os. Vent, æsel. Ej, det æsel der, det bliver da... Åh, æsel. Hvor er din lead? Den ligger der. Dejligt langt væk. Kom så. Prøv at se, den der, den kan formå at følge med til hver en tid, uden problemer, uden noget som helst. Og så er der bare æsel, der bare bliver tabt, bare jeg nyser, altså. Kom så, æsel. Hvad stejler du for? Når alting stejler, så er det godt, at du er en godt... Nej, jeg tænker, vi går udenom bjerget. Det er det, det går for langsomt. Jeg har været her før. Vi er i nærheden af, hvor vi bor. Jeg har været her før. Okay, så de er med nu. De er faktisk okay med. Er æsel også med? Hold da op, æsel! Det havde jeg godt nok ikke forventet af dig. At du ville kunne formå at følge med på den måde. Æsel. Og hest. Vi er faktisk tæt på hjemme, faktisk. Rimelig tæt på. Vi er faktisk så tæt på, som at det var her omkring, vi samlede lama op. Så det er jo meget dejligt. Så vi har fået en vildhest og et æsel. Det er lidt som om, at æsel har lært at gå i snor nu. Nu sker der ikke lige så mange upsier, som der gjorde tidligere. Og det siger jeg nu, og så ender det med, at han falder ned fra et bjerg og slår sin hove eller et eller andet. Har æsler hove? Hov. Jeg ved det ikke. Jeg ved ingenting om heste. Nej, jeg sagde det for tidligt, æsel. Hvor er din lead henne? Hvor har du tabt din lead? Den ikke er der. Kom så. Den der creeper står der simpelthen endnu. Har du ikke noget bedre at tage dig til, ven? Jeg har smidt min pil. Det er selvfølgelig uheldigt. Altså, vi tog afsted for at finde en vildhest, hvilket lykkedes. Og så er vi så også kommet hjem med et æsel, hvilket ikke helt var planen, men jeg tager det. Jeg kan lide det. Det er faktisk en succes, vil jeg sige. Jeg havde faktisk ikke forventet at finde dem så hurtigt. Jeg havde faktisk afsat næsten en time til at løbe rundt og finde heste i. Så det synes jeg faktisk er okay. Det er okay. Det er godkendt. Æsel, du hopper højt, mand. Du er da godt nok lidt af en stangspringer. Højdespringer. Jeg ved ikke rigtigt. Du er lidt af et æsel. Så kommer vi til det udfordrende. Kan de komme igennem her? Det håber jeg lidt, de kan. Det burde de gerne kunne. Hvis de ikke blokerer vejen for hinanden, så burde det ikke være et problem. Jamen, nu begynder det også så småt at blive nat, så det er et meget godt tidspunkt, vi ligesom nærmer os basen på, så vi kan smide vores dyr ind i stallen. Jeg ved ikke rigtigt, jo, vi skal vel også have æsler ind i vores stall. Det er vel et passende sted til sådan en, tænker jeg umiddelbart, at det vil være. Så hvis vi bare lige tager vejen her, fordi den har vi nemlig bygget, og jeg synes selv, de er meget pæne. Så kan vi lige løbe afsted hen mod stallen, og hvis de følger med, så er det super. Hvis ikke, så er det ikke så super. Kom så. Det kunne egentlig godt være, at vi skulle have lavet den her vej lidt bredere. Det ville måske give mening i forhold til, at der er en hestestal, som er et rimelig centralt punkt i basen. Æsel, har du seriøst mistet din lead igen? Det er en evig kamp med ham. Men heldigvis var vi ikke så langt hjemmefra, så det er nok okay. Så hvis I lige kommer med her. Hvis vi lige rider dig herind. Sådan der. Yes. Vi skal lige have fjernet de her leads. Sådan der. Hvor blev du af? Du blev derinde af. Okay. Så skal vi herind med dig. Og hvis der har nogle gode navne, som er hjertens gerne, smid det som en kommentar på den her video. Sådan så det er, at vi har nogle forslag til det. Jeg tænker måske at putte fence her. Sådan så man kan putte et navneskilt eller et eller andet. Vi skal i hvert fald have et navneskilt. Okay, ved du hvad? Vi har styr på Ballardes navn, så der skal lige være et navneskilt til Ballarde, sådan så der vi ved, at Ballarde hedder Ballarde. Og hvis der er nogen, der er i tvivl omkring, hvem Ballarde er, så kan I se seneste afsnit af serien herindefra, så kan I få en fornemmelse af, hvem Ballarde er. Hvis ikke, så er det en hest, jeg købte hos Katrine i sidste afsnit. Og så tænkte jeg, at han ikke skulle være helt ensom, så derfor så var vi på udkig efter en vildhest i dagens afsnit. Og det lykkedes, og vi fandt så også et æsel, hvilket ikke var planen, men vi tager det, fordi hvorfor skulle vi ikke det? Så Ballarde, altså jeg er temmelig sikker på, at der skal sådan et her bagpå, altså sådan en E med sådan noget, så det er Ballarde nu. Jeg har så lige været inde og slå det op, og det skal der ikke. Så det fjerner vi igen. Yes.
Så Balate, min ven, du har fået naboer, du har fået hesten, som jeg ikke ved, hvad hedder endnu, og æslet, som vi ikke har styr på endnu. Men en ting, vi lige skal gøre i hvert fald, det er, at vi lige skal tage fat i æslet herover. Og udstyr ham med en kiste, fordi det er sådan noget smart noget, man kan. Man kan nemlig gøre ham til et pakæsel, eller sådan noget i den stil. Det var ikke meningen, jeg ville have ind. Kan man bare klikke med kisten? Kan man tage kisten af egentlig? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, man kan. Men nu... Ja, jeg tror faktisk, han er udstyret med en kiste for evigt. Men nu har han i hvert fald plads til, at han kan have ting på sig. Så det er jo egentlig fedt nok, kan man sige. Så har vi mulighed for at udstyre ham med nogle ting. Hvis der vi fx skal over bygge et område, så kan vi bare fylde ting på ham. Så har vi et ekstra inventory. Så det er jo ikke helt dumt, synes jeg. Men drenge og piger, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Den er lidt anderledes end de andre. Der er ikke så meget byggeri, det er mere mig, der er ude at udforske og finde ting. Så jeg håber også, I kunne tænke jer at se nogle flere af nogle afsnit, der minder lidt om det her, hvor det er, vi tager ud og laver måske lidt mindre på basen, men tager ud og oplever verden. Det er også en vigtig ting. Som H.C. Andersen sagde, at rejse er at leve. Så i dag har vi levet, og det er jo lækkert nok. Men jeg håber, I har kunne lide videoen, og hvis der I har, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Og som jeg også sagde tidligere, hvis der I er ny på kanalen, så vil jeg sætte stor pris på det, hvis der I trykker subscribe. Og så ses vi snart igen til en ny video. Hej hej.